Hej, jeg hedder Frank Lorentzen, og jeg er direktør i Dansk AM Hub. Vi er en fond, som udbreder kendskabet til 3D-print til industrien, her også kaldt additive manufacturing. I dag så skal I arbejde med en case, og den case har et kæmpe stort problem som startpunkt. Og det problem det er, at vores produktion udleder alt for meget CO2. Faktisk så er næsten en tredjedel af jordens udledning kommer fra produktion. Og det har noget at gøre med de materialer, vi anvender, særligt plastik, cement og stål. Og så får vi skabt et produkt, som tit også lynhurtigt lander på en losseplads igen. Altså den lineære forståelse af produktion. I skal arbejde med cirkulær produktion. Altså hvordan tager vi noget, der har været et produkt, og måske endda er affald, og omformer det til et nyt produkt. Og her har additive manufacturing og 3D-print nogle kæmpestore styrker, som vi vil arbejde med i dag. Held og lykke med casen.